Ende des Dorfes. Ja. Hvor er I hen? Ovenpå inden for et stort hus, bare tage trappen, der løber udenfor langs siden. Med mindre Julie løber den vej igen. Ja. Jeg tænker, at du kan gøre det nu. Nej, hun kommer. Nej, hun kommer efter hende. Jeg har fucking fundet den sidste lovdagen. Jeg har også fundet 1000 herop. Ja, jeg arbejder videre med at åbne døren, eller hvad? Aldrig. Jeg kommer lige om lidt. Her, bliv ved med at løb til venstre. Her, kan du se mig? Ud af huset. Her, til venstre. Jeg er på vej. Jeg er også bag dig. Jeg er bag ved ham.